I en tid, hvor det handler om fodbold-VM i Sydafrika, skal det nu handle om fodbold i rummet. Dansk Boldspilunions pigeraket rejser i disse uger rundt i landet og indbyder de 6-12-årige piger til fodbold på Mars og dribling langs Mælkevejens stjerner. Den alternative fodbolddag har de sidste 14 år fået flere piger til sporten, og i torsdags landede raketten i Thyholm. Vinende pigestemmer og alternative fodboldspil prægede søndag eftermiddag i Thyholm IF, da klubben havde besøg af DBU's omrejsende fodboldlejeland Pigeraketten. Gennem leg og god stemning skal raketten give flere piger lyst til at spille fodbold. Var det nu fodbold til 2 mål, så gik der nok 20 minutter, og så var det ikke sjovt længere. Hvad skal man så lave? Her der er de i gang i næsten 3 timer med forskellige aktiviteter. Raketten startede som et forsøg, der i en periode skulle sætte fokus på pigefodbold. Projektet blev imidlertid så populært, at det nu kører på 15. år. Thyholm IF er blandt de klubber, der har haft besøg af raketten flere gange. Og effekten af pigerakettens skæve tilgang til fodbold kan mærkes. Når vi nu lige har haft pigeraketten, så kommer der gerne lige nogen, der skal ned og lige og snuse til næste uges træning. Og der er der jo så også nogen, som hænger godt ved. Igen i år trak pigerakettens besøg fodboldinteresserede piger til boldbanerne i Thyholm. Pigeraketten her i Thyholm, den fungerede rigtig fint. Der var cirka 80 deltagere, og de 60 af dem spiller ikke fodbold, så det er mange potentielle nye fodboldspillere. Selvom pigeraketten primært henvender sig til de nye piger, møder de allerede fodboldspillende piger også op. Jeg synes, det er sjovt. Også Mies veninde har haft en god oplevelse med pigeraketten. Hun er slet ikke i tvivl om, hvad der er det bedste ved pigefodbold. Det er både, at drengene ikke er med, fordi de er så gode til det, og at det er sjovt. Det er ikke kun pigerne fra Thyholm, der har taget sporten til sig. Fra år 2002 til 2009 er antallet af pigespillere under 18 år i Jysk Boldspilunion steget fra 23.565 til 32.752. Det er en fremgang på hele 39%. Der er ingen tvivl, at pigeraketten har været kraftigt medvirkende til at få flere piger ind. Og nu er vi jo blevet, der er jo flere piger, der spiller fodbold nu end håndbold. Dog er det stadig kun 11% af de 6-18-årige piger, der spiller fodbold. Der er åbenbart mange piger, der stadigvæk ikke spiller fodbold, og dem skal vi have fat på, så vi kører nok igen til næste år. Og DBU's børne- og ungeafdeling bekræfter, at raketten efter planen flyver videre de kommende år.